Velkommen til Sportsmagasinet her på Sydfyn TV. Direktøren for Danmarks Basketballforbund, han bor i Forborg. Han hedder Sebastian Brydegaard. Jeg har ham i studiet. Velkommen til, Sebastian. Tak for det. Men inden vi når så langt og skal snakke om basketball, så må vi da også konstatere, at det har været fodbold det meste af dit liv. Hvornår startede med fodbold, og hvorhenne? Jeg tror, jeg har været 5 år eller sådan noget, da mine forældre første gang tog mig til fodbold op i Søndersø. Og så har interessen egentlig holdt ved. Jeg havde lige en enkelt afbræk i et halvt års tid, hvor jeg brækkede min arm og begyndte på skak, som jeg hørte også har brugt rigtig meget tid på helt op i teenageårene. Men bortset fra det, så har fodbold gået igen lige siden. Jeg har haft en eller anden berøring, tror jeg, alle år, siden jeg var 5 år. Så det kan man vel godt sige, en eller anden form for vedvarende interesse. Det startede i Søndersø, men du har også haft en god tid i OB og i Næsby. Ja, det er rigtigt. Jeg var så heldig og vel også dygtig, at jeg blev inviteret derind, da jeg var 15-16 år og spillede på både deres juniorligahold, yndlingeligahold og et enkelt år som seniorspiller, inden jeg kom til Næsby Boldklub, hvor vi blandt andet lykkedes med, at det første år rykke op for Danmarks serien til anden division, og så blev det til en del gode år derude efterfølgende, som spiller på det første år. Og så også en masse træninger og være på ledelsesgangen i Næsby Boldklub. Ja, altså det gjorde jeg egentlig sideløbende med, at jeg var spiller, der startede allerede som ungdomstræner. Og var ungdomstræner en del år, både som lilleputtræner, juniortræner, ynglingetræner, inden at jeg på et tidspunkt var så heldig, at jeg blev inviteret ind ad døren og blev spurgt, om jeg kunne tænke mig at være førsteholdstræner og talentchef på fuld tid. Og det var jeg så i 3,5 år som førsteholdstræner og 4,5 år i alt i klubben. Mm-hmm. Og du har også sideløbende taget nogle høje fodboldtrænerkurser? Ja, jeg har oprindeligt egentlig læst statskundskab og har en kandidat der. Og læst lidt sportsøkonomi ved siden af, men man har også taget træneruddannelser, mens jeg var ungdomstræner efterfølgende som cheftræner i Næsby, hvor jeg var to pro-licensen, som er den højeste træneruddannelse. Er det en ambition om at blive toptræner inden for fodbold senere hen, eller det er det ikke? Jeg har egentlig aldrig rigtig tænkt karriere sådan. Jeg har mere tænkt og fokuseret på noget, der gav mig energi, og det vil også sige, hvis du kigger på mit CV, så ser det ret rodet ud, tror jeg. Mm. Men med en fællesnævner, der hedder noget med sport, noget med ledelse, noget med spillere eller menneskeudvikling. Ja. Så jeg er mere drevet af at finde nogle opgaver, som giver mig energi, end jeg lige er drevet et eller andet karrieremål. Så når du spørger mig så specifikt til, om det handler om at blive cheftræner på højeste niveau en dag, så kan jeg ikke sige, at det er en ambition. Men jeg skal ikke kunne udelukke, at den interesse en dag opstår, at jeg skulle prøve at jagte en trænergerning mere. Men som situationen er lige i dag, så er det ikke det, der er mit fokus. Mit fokus er egentlig på at gøre det godt, det er, hvad jeg er. Jeg trives rigtig godt uden for stregen og også lige skridtet længere væk fra fodboldbanen end som træner. Men det var vel ambitiøst, at du sagde ja til et job i fodboldklubben FK Haugesund, som jo ligger i den norske liga? Ja, altså det var egentlig en situation, hvor min kone, hun endte med at overtale mig til at tage afsted. Vi blev kontaktet af en agent, som gerne ville have mig op til Norge. Og efter at have besøgt dem og snakket med dem, så endte jeg med at sige ja til at tage opgaven. Og det var helt sikkert enormt givende. Altså det var fantastisk at være en del af et miljø, hvor at der var ambitioner, og hvor at man jo havde en ambition om både at gøre det godt i elitesæt, men også europæisk. Så det var spændende, men igen, egentlig ikke målrettet den bestemt funktion, mere målrettet at få nogle oplevelser og udfordringer, som kunne give energi i hverdagen. Men hvorfor så vende tilbage, efter du har haft så mange store oplevelser med Haugesund? Du har også været ude i europæisk fodbold sammen med dem. Ja, altså vi havde 3 rigtig gode år i Norge. Man kunne godt mærke det sidste års tid, hvor coronaen kom, at vi følte os isoleret op. Jeg har 3 drenge og en kone også, som også skal trives i hverdagen. Og vi kunne ligesom mærke som familie, at vi blev isoleret. Vi kunne ikke få besøg af familien, og det var også vanskeligt at komme til Danmark. Så da vi havde været hjemme på juleferie, kunne vi godt mærke, at okay, nu blev der for langt. Så vi traf beslutningen, og så ville tilfældigheden, at der var ikke lige det rigtige fodbold, synes jeg. Da jeg sådan i januar måned stak en føler ud, og til gengæld var der det her job i basketball, som jeg ikke vidste noget som helst om, men som jeg synes var spændende nok til at ringe og snakke med formanden for forbundet. Og endte så med at søge jobbet som direktør, og efter personsamtaler og tester, jeg ved ikke hvad, alt muligt, så endte det med, at de ansatte mig. Ja. Og basketball skal vi snakke om lige om et øjeblik, men allerførst også, nu hvor du bor i Forborg, så er du også blevet sportschef i SFB Aura. Kan du lige sådan kort fortælle, hvad er dine opgaver der? Ja, altså jeg endte jo med at blive lukket efter, at jeg havde haft snakket med nogle af de mange gode mennesker, der er i den her klub.
Og jeg kunne mærke, at det projekt, man har hernede i forhold til SFBO'er, passer på mange måder med de værdier, jeg selv har, også den lyst, jeg har til at være en del af noget, som udvikler sig. Så jeg blev spurgt, om jeg havde lyst til at blive sportschef, og også sportschef i et team, hvor både Thijs Andersen er med, som har ansvaret for noget omkring at forbedre vilkårene for spillerne, og Jørgen Bakke, som tager ansvaret for meget koordineringen i forhold til busser og alt muligt andet praktik. Så det var en privilegeret rolle som sportschef, der egentlig primært skulle kigge på sammenhængskraften i klubben sportsligt, og værdimæssigt og kulturelt, at det var simpelthen for energigivende eller interessant til at sige nej til. Så ja, jeg er blevet lukket til også at være frivillig i foreningslivet hernede også. Ja. Men der er selvfølgelig også meget energi til både at være sportschef i SFB Jura, FA, og så være direktør for Danmarks Basketballforbund. Ja, og hvis vi skal snakke mere om Basketballforbundet om lidt, så kan jeg også afsløre det, fordi jeg har et ret privilegeret job. Men selvfølgelig. Men jeg oplever også, at når jeg har været ned i klubben, uanset om det så er ude på Ore-lokationen eller i Svendborg-lokationen, men så har jeg jo været sammen med nogle mennesker, som brænder for det de gør, og som også er dygtige til det, de gør. Så jeg tager faktisk derned og tænker, okay, nu skal jeg bruge lidt tid på det her, men jeg kommer hjem med endnu mere energi, end jeg kom med. Så det er jo det, der er årsagen til, eller jeg i hvert fald har lyst til at være en del af det. Ja. Nu har jeg kendt dig i mange år som fodboldmand, som fodboldspiller, som fodboldleder, som fodboldtræner. Og jeg må indrømme, at jeg var overrasket i april 2021, hvor jeg kunne få at vide i medierne, at Sebastian Brydegaard var kommet ind til Danmarks Basketballforbund som direktør. Altså, var du ikke helt overrasket? Jo, jeg ved ikke, om det stod i stjernen, jeg skulle den vej, men på den ene side, så var jeg enormt overrasket, fordi fodbold er ligesom et fællesnævner. Og da jeg sådan kiggede kritisk på mig selv i januar 2021, da vi skulle finde ud af, hvad vi skulle, når vi skulle hjem til Danmark, så måtte jeg også konstatere, at der var andre fællesnævner også. Altså det her med at udvikle mennesker, eller identificere noget potentiale og forløse det, uanset om det er organisatorisk eller menneskeligt. Så jeg tænkte, nu er det egentlig chancen, når vi nu skal hjem til Danmark, for at prøve noget andet. Og derfor der var jeg lidt nysgerrig på, hvad fandtes der egentlig af muligheder at komme helt tilfældigt til at falde over det her job i Basketballforbundet. Så på en måde så overrasker det, fordi at fodbold har været fællesnævner. Omvendt så vil jeg også sige, at det overrasker måske ikke, hvis man kender mig godt nok til at vide, at der også er det andet perspektiv, det her med at identificere og forløse potentialer, som jeg jo egentlig også på mange måder får tilfredsstillet og stimuleret hverdag nu. Første gang jeg interviewer dig som basketballleder, det var i Forum Horsens, hvor Svendborg Rapids var i pokalfinalen mod Bakken Bears. Det var en stor opgave som direktør, og lige blev kastet ud i det, pokalfinalen. Ja, både pokalfinaler og landskampe og alt muligt andet. Som forbund skal vi jo rumme det hele. Men igen, nu, når vi nu kommer tilbage til det, så er jeg jo privilegeret. Altså jeg er leder for en organisation, som har nogle utroligt kompetente mennesker til egentlig at varetage de forskellige fagområder, uanset om det handler om at gennemføre og planlægge turneringsområdet, eller være udviklingskonsulenter og tage rundt og stimulere klubudvikling og medlemsudvikling, eller om det handler om landsholdet, eller eventafvikling, som vi taler om her. Så min primære opgave er egentlig bare at facilitere, at de her dygtige mennesker kan lykkes. Så ja, det kan på sin vis godt italesættes som en stor opgave, at sørge for, at vi får afviklet pokalfinalen. Men i virkeligheden, så handler det egentlig bare mere om, at de med dygtige mennesker, som er ansat til den opgave, får lov til at udføre den. Men bortset fra det, jo et fint at mødes med dig der i Horsens til den kamp, hvor det jo var fantastisk at opleve Svendborg tage finalen. Så ikke at jeg skal på den måde have en holdning til, hvilke klubber der vinder, men det var jo godt for fynsk og sydfynsk basketball, at man ligesom fik den, vil jeg tillade mig at kalde det, fortjente anerkendelse og resultat af de store indsatser, de gør dernede. Nu har du så været direktør i halvanden års tid, så du er kommet meget mere ind i jobbet, og befinder du dig godt? Ja, det synes jeg. Jeg skal lige være så ærlig og sige, at jeg havde jo ikke engang set en kamp live før, da jeg blev ansat, og jeg kender faktisk fortsat ikke alle reglerne på banen. Men jeg kan jo mærke, at passionen hos dem, der bruger tid på basketball, er på mange måder identisk med dem, som bruger tid på fodbold. Og jeg er også efterhånden landet så godt i basketballmiljøet, at jeg selvfølgelig har fået opbygget et netværk og en relation til både klubledere, klubtrænere og frivillige og ansatte i de forskellige klubber og forbund. Men min opgave er også todelt. Jeg har jo både en administration og en hverdag, vi skal drifte. Og så har jeg også et ansvar ind mod at interagere med politikere, og både når vi snakker DIF som vores hovedorganisation, eller Christiansborg-politikere eller lokalpolitikere, hvis der er nogle projekter. Og den sidste del har faktisk taget noget tid også af min hverdag til ligesom at få etableret det netværk. Så jeg synes efterhånden, at jeg begynder at mærke, at nu har jeg siddet længe nok i stolen til, at jeg begynder at vide, hvem jeg skal snakke med om hvad. Men selvfølgelig tager sådan en overgang tid. Men jeg kan forstå på dig, at det er meget vigtigt for dig, at de mange medarbejdere, der er i Danmarks Basketballforbund, at de lykkes. Så der kan jeg regne ud, at du har et meget tæt forhold til dine medarbejdere.
Ja, altså det handler om ledelsesstil, men først og fremmest synes jeg en troværdighed, og som person, der trives jeg godt i relation til andre mennesker. Og jeg tror virkelig på, at det handler om at understøtte det forløsningen af det potentiale, som den enkelte har. Det lyder næsten filosofisk, men det er det ikke nødvendigvis. Det handler egentlig bare om en tilgang. Så ja, jeg har, synes jeg selv, i hvert fald en god relation til mit personale, og også til de mange frivillige og andre personer i dansk basketball, som bidrager til at forløse det her fælles potentiale, som der er i sporten. Så ja, jeg tror virkelig på, at vi skal opnå det fællesskab. Jeg tror virkelig på, at min bedste chance for at lykkes med i mit job, det handler virkelig om, at alle de andre lykkes. Men altså, det er jo ikke bare medarbejderne, der sidder i Danmarks Basketballforbund. Det er jo også tæt på klubberne, deres ledere. Ja, og der er vi privilegeret, eller sige, som sport, ved at vi har en masse dygtige, både ansatte og frivillige, som er ret kompetente. Hvis vi bare tager den lokale klub hernede, så har man både en fantastisk engageret og dygtig direktør i Troelsjø, men også Karin, som jo fra moderklubben, gør en enorm indsats med alle de frivillige, der nogle gange er omkring den organisation. Så ja, jeg har en tæt netværk og forhold til efterhånden til flere og flere klubledere, men kan jo også mærke, som jeg kommer rundt landet, at det er jo der, at hverdagen fungerer. Det er der, hvor at den store forskel bliver gjort. Så der handler det i virkeligheden om, at vi som forbund kigger på, hvordan vi kan stimulere og understøtte det, men at vi skal drive det. Så du bruger meget tid på at køre rundt omkring i landet og besøge klubberne? Altså, jeg prøver på det. Og det er klart, så er der perioder, hvor der er rigtig travlt med nogle driftsting inde i forbundets organisation, uanset om det handler om at systematisere en drift, eller om det handler om, at vi har et tætpakket program i en periode. Men lige snart muligheden opstår, så vil jeg rigtig gerne ud og besøge, fordi det er jo derude, hverdagen er. Det er derude, hvor at medlemsvæksten eller spiludviklingen sker. Så som sagt, så tror jeg bare, at det er vigtigt, at man som forbund er bevidst om, at vores opgave er ikke at drive udviklingen. Det er virkelig at understøtte udviklingen hos klubberne, fordi det er der, hverdagen er for spillerne. Du bor i Forborg, men sådan fysisk dit arbejde, det er altså rundt omkring klubberne, men der er også noget med, at Danmarks Basketballforbund, de holder faktisk til tre steder i Danmark. Ja, altså vores primære kontor er i Brøndby, så der er en 2-3 dage om ugen. Og på hovedkontoret, hvor vi har flest af vores personale siden, der sidder vel en 11-12 stykker det år. Og så har vi et kontor i Sønderborg, hernede sammen med Rabbits, hvor vi har et par Fynboer siddende. Og så har vi et kontor i Aarhus, sammen med Bakken Bears, hvor vi også har nogle stykker siddende. Så ja, vi er ligesom placeret geografisk tre forskellige steder i landet, hvilket jo også giver god mening ud fra, som sagt, den tankegang, der hedder, at vi skal stimulere lokalt. Men der må også være en masse møder med selve Basketligaen omkring Basketligamøder. Ja, altså de to ligaer er jo selvstændige størrelser. De spiller på vores turneringsmandat, hvis man kan sige det sådan. Altså de er en del af forbundet samlet set, men der er selvstændige ligaer for både kvinder og mænd. Og der har vi jo jævnlige møder med i morgen faktisk med Basketligaen, hvor jeg selvfølgelig også deltager som forbundsrepræsentant, og hvor Troels Jørgensen for Rabbits er formand for Basketligaen. Så ja, der har vi også en tæt interaktion, fordi vi har det fælles ambition om at videreudvikle sporten. Du var lidt inde på det for lidt siden, at du bruger også meget tid på at tale med Christiansborg politikere, også lokale politikere. Hvorfor? Ja, altså, det er lidt mere projektafhængigt. Altså, vi har jo noget udviklingsprojekt i gang, hvor vi blandt andet netop har fået et tilsagn om ret mange midler fra AP Møllerfonden. Og det er klart, at når man skal lykkes med sådan nogle ting, så er man nødt til at interagere med nogle af beslutningstagerne. Så det er sådan set mere sådan for at have et netværk og vide, hvor er det henne, vi skal trykke på eller påvirke, hvis det er, at vi skal påvirke vores dagsordner ind mod beslutningstager, både lokalt og nationalt, som sagt. Men vi bruger også meget tid på både vores internationale forbund, men også DIF som hovedorganisation, fordi det er jo der, hvor den største muskel i virkeligheden ligger. Det er jo DGI og DIF-relationen, hvor vi jo har faktisk som basketballforbund den unikke position, at vi samarbejder så tæt med Børnebasketfonden, som er en speciel konstruktion i basketball, og DGI, at vores hverdag egentlig gør, at vi har fællesansættelser. For eksempel på Fyn faktisk har vi lige lavet en fællesansættelse af en konsulent, hvor at DGI, Børnebasketfonden og os som forbund går ind og putter penge sammen til at ansætte en fuldtidskonsulent til at stimulere klubbernes udvikling her. Så den påvirkning og den interaktion, jeg har, den går også mod de større organisationer for at finde ud af, hvordan kan vi bedst skabe synergier. Overordnet, hvordan går det med basketball i Danmark? Overordnet, så er der vækst. Altså, jeg skal ikke tage en ret stor del af den ære, for jeg kom jo først ind sidste år. Men siden 2013 er man vokset 70% medlemsmæssigt. Cirka 1.000 om året. Det vil sige, at vi vækstede fra 10.500 til 18.000. Og det ser forhåbentlig ud til, at den udvikling fortsætter. Så det er et centralt fokusområde for os. Vi er som den eneste, tror jeg, indendørssport. Jeg har i hvert fald ikke hørt om andre. Vækstede kontinuerligt gennem coronaperioden. Selvom vi egentlig er en primær indendørssport. Og det siger noget om, synes jeg, den kæmpe indsats, der bliver gjort lokalt,
og den indsats, som vi gør som forbund, også sammen med DGI og Børnebasketfonden, for at stimulere den der lokale udvikling, at vi kunne fastholde den gennem coronaen. Så generelt vækst der, og i forhold til landsholdsbasketball, så er vi lige p.t. en situation, hvor vores kvindelandshold har en historisk god mulighed set ud til for at kvalificere sig til EM for første gang nogensinde, og vores herrelandshold er i kvalifikationsforløb, hvor at vi møder nogle rigtig dygtige hold, så det ser ikke bare ud som om det er givet, vi skal kvalificeres, men vi begynder at kunne konkurrere med de bedre europæiske hold, og det er også et stort skridt. Ja, og også blandt andet slået et par hold, som ligger i top 10 i Europa. Ja, og det er jo egentlig utænkeligt, fordi basketball er jo internationalt en kæmpe sport. Afhængigt af, hvad for nogle parametre man måler, så er det en top 5 og måske endda top 3 sport. Hvor at i Danmark er det størrelsesmæssigt nummer 15. Ja. Så det er jo en sport, der i dansk kontekst er i vækst, og ikke ret stor, men i international kontekst er vi jo marginale som forbund. Så der har vi virkelig et uforløst potentiale, men som det ser ud som om, at vi er i gang med at forløse. Hvorfor har Danmark fået succes med basketball, både sportsligt og også medlemstilgang? Altså, som jeg siger, jeg tror, at meget af forklaringen ligger i det der tætte samarbejde, der ligger med DGI og Børnebasketfonden, og jo også Game, som er sådan en ekstra partner også, hvor vi er ude og lave initiativer lokalt i fællesskab, hvor vi laver nogle fællesansættelser, sådan så er det i virkeligheden, at hvis jeg havde en tredjedel ansættelse, så bliver det pludselig til en fuld ansættelse, fordi vi kan finde nogle penge i fællesskab. Så jeg tror virkelig, det handler om at understøtte hinanden og lave et samarbejde, hvor at det handler mere om medlemsvæksten, det handler mere om det tilbud, børnene får, end det nødvendigvis handler omkring, at man som organisation skal lykkes. Så jeg tror, det er den helt store forklaring. Og så er der måske også en anden i den der sådan, tendens i samfundet generelt, med at der er rigtig mange danskere, der ser NBA. Mange flere, end man tror. Der er også rigtig mange unge, specielt på efterskoler i det segment, som følger utrolig meget med. Og det er noget af det potentiale, vi er ved at røre lidt ved at finde ud af, hvordan skal vi forløse. Fordi hvis vi lykkes med det, så har det et kæmpe vækstpotentiale. Du siger jo, at basketball er en af de helt store idrætsgrene på verdensplan. Her i Danmark er jo håndbold den førende indendørs idrætsgren. Tror du, at basketball kan komme op på håndboldniveau i Danmark? Altså, det er jo et spørgsmål, jeg har lyst til at svare ja til. Fordi det skal vi jo tro på. Vi arbejder på at blive dygtigere hver dag. Men vi skal også være så ærlige at sige, at håndbold er vel i Danmark ikke 5 gange større eller sådan noget. Så der er lang vej derhen. Så det troværdige svar er at sige, at vi arbejder på, at hverdagen for det barn, der går i en basketballklub, bliver så god som overhovedet muligt, og at det forhåbentlig trækker flere børn over i sporten. Og hvis vi fortsætter vores vækstkurve, hvorfor skulle vi så ikke tro på, at vi en dag kan blive lige så stor som håndbold? Men i den nærmeste fremtid sker det ikke. Det vil jeg også godt sige ærligt. Ja. Så der er der et eller andet i den danske kultur og historik, som gør, at håndbold er en kæmpe indendørs sport, og det er også fantastisk, fordi de gør det også rigtig godt over håndbold. Men selvfølgelig har vi en ambition om, at der er så mange basketballspillere og så mange børn og unge som muligt, der kommer til at dyrke idræt og forhåbentlig basketball. Der er mange holdsport, der har lider under, at der kommer færre medlemmer. Men der har I vel en fordel. Der skal ikke så mange spillere til et basketball som et håndboldhold og et fodboldhold. Ja, specielt fodbold jo. Altså, der er det klart, at vi har færre spillere på banen, og specielt når nu 3x3 som ny sport begynder at vende ind i Danmark. Det er jo vores beachvolley eller paddle, eller hvad vi kalder sådan noget. Altså, det er en afart af basketballspillet, men som gør, at man spiller 3-3 typisk på en halv bane. Og som jo kan spilles faktisk bare af 6 spillere mod hinanden. Og du kan også godt stå og lege med din basketball, bare lægge bolden op i kurven. Så det er jo ikke en sport, som nødvendigvis kræver så mange spillere. Der er du fuldstændig ret. Det gør også, at vi har en chance for at komme til mindre befolkede områder. Eller kunne spilles i princippet på gadehjørnet de fleste steder i landet. Så ja, altså det er da en fordel. Men til gengæld, så er der også, uanset hvad, det vigtigste for mig, nemlig i forhold til det, der ligesom går igennem mig, det der holdfællesskab. Uanset om det er med 3, eller om det er med 11 spillere, eller hvad det er, det der med at være en del af et fællesskab, det tror jeg giver enormt meget. Både energi og glæde, men også commitment. At man, når man først er en del af et hold, så er det også svært at gå ud igen og stoppe med at dyrke det. Så jeg tror, der er en kæmpe fordel ved det. Det, I har indført at spille 3-3 i basketball, er det kun hos de små børn, nybegynder, eller er det... Eller der altså 3x3 er jo faktisk komboleprogrammet. Så stort er det. Ja. Så det er en kæmpe sportsgren, som bliver spillet internationalt. Og som sagt, når du kommer på OL-programmet, så er det noget, der er kæmpestort andre steder end Danmark. I Danmark er det nyt. Altså, vi er i gang med at lave sådan, kan man sige, kontinuerligt turneringstilbud som noget helt nyt. Så fast er det i Danmark, at der slet ikke har været et fast tilbud. Men vi deltager pt. Med ungdomslandshold eller seniorlandshold i kvalifikationen mod slutrunder. Fordi vi ved også godt, at vi skal have lidt eliteudvikling, men først og fremmest har vi fokus på at få massen i gang. Altså både 5-5, klassiske 5-5 spillere, der skal spille 3x3, men kan vi også se en faktisk en potentiale i at finde nogle spillere, som synes bare, det er sjovt.
3xT er et lidt andet spil, der er meget energisk, som meget intenst, og som faktisk taler ind i nogle af de her makrotendenser med streetkultur og noget musik på banen og sådan noget, som faktisk gør, at vi kan måske ramme et andet segment end bare den klassiske forenings 5-5. Ja. Så det kigger vi også ind i. Som direktør skal du håbe på, at det går godt i hele Danmark med hensyn til din sport, basketball. Men nu sidder vi her på Sydfyn, og vi kan vel godt være lidt stolte ved, at vi har Svendborg Rapids, som er top 4-hold i Danmark gennem snart mange år. Ja, det synes jeg, man skal være, for det er ikke nogen selvfølge. Og jeg synes også, det er fantastisk at opleve. Nu kommer jeg jo, som du sagde, i foreningen SFB Ore, og oplever både SFB Ore, jeg oplever også Rapids, virkelig have en lokal forankring, både tilskuermæssigt, specielt Rapids, det har vi rigtig dygtige. SFB Ore har stadigvæk et uforløst potentiale, man kan se, at man gør nogle spændende initiativer. Men jeg synes også i forhold til basketballen delen hernede, at mærke virkelig, hvordan opbakningen er til fra et lokalområde. Det er fantastisk. Og jeg tror virkelig, at man skal passe på med at tage sådan nogle ting for givet. Man skal forhåbentlig både bidrage med frivillighed eller støtte sponsorkroner, hvis man kan lave noget, som selvfølgelig skal skabe en gensidig værdi. Men jeg tror, man skal være opmærksom på, at det er sådan et foreningstilbud. Det er ikke både, eller det er ikke bare det første hold, som du i tale sætter som top, hvilket er imponerende og fantastisk flot og givende til et lokalområde, det er jeg helt sikker på. Men det er jo også alt det, der foregår i hverdagen med alle de unge børn og unge, der får lov til at spille basketball, med alle de frivillige timer, der bliver lagt på events hernede, og hvad ved jeg, jeg kan se, de hjælper til med, for at få lavet de der tilbud. Så jeg tror, det er som helhed, man skal kigge på det. Så moderklubben er meget, meget vigtig. Ja, fantastisk. Og der må jeg bare sige, at Karin og de andre frivillige nede, de gør en kæmpe indsats. Og det kan man i hvert fald mærke som en, som ikke har været en del af det her lokalmiljø før, men som man kommer ned nu her og kan se alt det, de render rundt og hjælper til med, lige fra landstævne til koncertafvikling og alt muligt andet. Altså, det er jo det, der er forudsætning for, at det andet kan lykkes. Så det, der skal man være taknemmelig for, at man har så mange gode hjælpere og frivillige i den her by. Hvis du så ser på fynsk basketball, det er vel også godt for Fyn, at man har et flagskib, et stærkt klubmiljø, som klarer sig sportsligt godt i Svendborg Rapids-Svendborg Basketballklub. Ja, helt sikkert. Og der er tydeligt at mærke, at det også er nogle gode mennesker, der sidder i spidsen, fordi de bidrager aktivt til resten af klubberne. Altså det er tydeligt at mærke, at de er ikke protektionistiske. De prøver ikke at holde hemmelighederne for sig selv. De prøver faktisk at dele ud og bidrage til udviklingen i de andre klubmiljøer, sådan at de har nogen at spille mod og med. Og vi har som sagt også netop ansat en fælles konsulent med DGI og Børnebasketfond på Fyn, som skal forhåbentlig stimulere den vækst endnu mere. Men vi oplever både i Odense-området, at der har været vækst. Vi oplever, at nede i Middelfart har Janni og andre dygtige mennesker kommet med et initiativ, som har gjort, at bare basketballklubben nede har vækstet helt vildt. Og det samme med Michael og med de andre dygtige nede i Nyborg. Altså, det er også bare vokset. Så der er faktisk nogle lokale tomrup. Altså, der er nogle lokale initiativer. Sågar min egen by Forbro har haft et basketballtilbud også. Altså, der er nogle lokale initiativer, som gør, at jeg har stor tro på, at fynsk basketball kommer til at vokse over de kommende år, og vi vil selvfølgelig som forbund gøre alt, hvad vi kan for at understøtte det, som sagt, i første omgang via en konsulentansættelse, og forhåbentlig også over tid med en målrettet turneringstilbud, eller hvad der nu skal være for at stimulere det endnu mere. Ja, fordi jo flere klubber på Fyn, jo bedre turneringer, og man kan komme til at møde hinanden og få en masse turneringskampe indbyrdes. Ja, det er sådan en positiv cyklus, man gerne vil ind i. Altså, når du først er derinde, hvor der er medlemsvækst, hvor der er gode foreningstilbud, så begynder du også at få bedre turneringstilbud. Når du er gode turneringstilbud, så begynder der også at være flere, der er glade for at spille, og så fortsætter den der. Så det er jo derfor, vi investerer lige nu konkret på Fyn, fordi vi ser et momentum, og det skal vi se, om vi kan gribe med det samme, og forhåbentlig bidrage til, at vi fortsætter den der gode cyklus, fordi det ser ud som om, at vi har lidt fat lige nu på Fyn med basketballen, ja. Og at der er nogle lokale ildsjæl, som virkelig knokler ud for at stimulere den videre udvikling. Nu når jeg har direktøren i studiet for Danmarks Basketballforbund, så vil jeg stille et spørgsmål, som jeg har undret mig meget igennem længere tid. Det er, at København, altså Værløse, Amager, Falcon, Hørsholm, de har så mange dygtige unge spillere. Men når de er senior, hvor er København henne i ligaen? Det er Næstved, det er Svendborg, det er Horsens, det er Aarhus. Hvad sker der i København? Altså, der er jo ligaklubber i København, men det er jo sådan så typisk, at når der skal spilles slutspil, så spiller de i det nedre slutspil, og så spiller de andre klubber, du nævnte, i det øvre. Potentiale er der. Altså, jeg oplever, at nu nævnte du Falcon som eksempel, det med Falcon er jo vokset helt enormt. Der har vel lige pt. 1200 medlemmer og en 500 stykker på venteliste, fordi de simpelthen ikke har halvtid nok til at kunne give tilbud til alle børnene. Så der er en enorm vækst i Københavnsområdet, og jeg er også ret overbevist om, når jeg kigger på det, de gør i hverdagen,
om, at kvaliteten er tilstrækkeligt højt til, at de kommer til at konkurrere på liganiveau over tid. Det handler om lidt tålmodighed, fordi de har valgt i Københavnsområdet, de klubber, jeg har talt om her, har primært valgt en lidt langsigtet strategi, hvor det handler om ikke at jagte et kortsigtet ligaresultat, men mere om at optimere kvaliteten af klubben og investere langsigtet. Men jeg tror, at vi kommer til inden for de næste år at opleve, at en af de der københavnerklubber kommer op og leger lidt med de andre. Men det bliver på et solidt fundament, det bliver ikke på hurtige penge, og det synes jeg egentlig også er det rigtige for sporten. Men hvis det lykkes, så er det vel godt for dansk basketball, at man har nogle stærke hold i Jylland, man har en stærk klub på Fyn, og man har en stærk klub i Næstved, og så også en topklub i København. Ja, eller mere end en. Altså, det tror jeg faktisk, der er potentiale til. Jeg tror, vi har 10.000 medlemmer alene i Københavnsområdet. Så vi kunne sagtens have med i en topklub i København, men jeg billiger også, at det er troværdigt tålmodige projekter, at det ikke er bygget på et eller andet, som et eller andet luftkastel. Så vi har selvfølgelig som sport brug for stærke københavnske miljøer. Vi vil også rigtig gerne have dem i toppen, men jeg synes, det er beundringsværdigt, at de har tålmoden til at sige, at vi skal bygge det grundigt og ordentligt. Og hvis vi kommer derhen om et år eller to, så er det også godt nok. Eller tre for den sags skyld. Og også bedre end at gøre det på et halvt år, men så ikke kunne økonomisk understøtte det. Så jeg er overbevist om, det kommer, Erik. Det kan jeg betrygge dig med, men tempoet, det kan jeg ikke garantere. Altså det, jeg synes, det er nogle to tålmodige projekter derovre. Det synes jeg er fedt at se. Nu har du været direktør i forbundet. Hvad har sådan været rigtig rart, at der er blevet opnået allerede nu? Først og fremmest, at vi har kunnet fortsætte medlemsvæksten gennem corona, det var ikke givet. Det var ikke en selvfølge. Så det synes jeg er fantastisk. Jeg kan mærke, at vi har, bare på den korte tid, jeg har været her, fået lavet en momentumskifte i forhold til organisationen og i forhold til sporten, hvor man har været lidt lukket inde på basketballsiden jo, og alle andre indendørs sportsgrene. Der kan mærke, at vi er ligesom i offensiv nu. Altså, vi har en udviklingsdagsorden. Så det er jeg både stolt af, men også glad for, fordi det er det, der gør det sjovt at gå på arbejde. Og så vil jeg sige i forhold til vores landsholdsprogram, at vi har lykkes med at få kvinderne med. Altså, vi er i en situation, hvor det ikke har været en selvfølge, at man har kvindelandshold. Bare for få år siden, der måtte de crowdfunde deres eget landsholdsprogram. Nu er det sat fast på budgettet, nu er det prioriteret, så vi faktisk bruger, når vi har en landsholdsvindue for kvinderne, bruger vi faktisk lige nu marginalt flere penge, end vi bruger på herrenes, men cirka samme beløb. Og det vil sige, at det er prioriteret. Ligestilling, ligeværdighed er sat på dagsordenen, og bare på de her lande, når jeg ved der nu, ikke bare i ord, men faktisk også i handling, med en særskilt kvindepokalfinale, hvor det tidligere lå som en opvarmningskamp, kan man næsten sige, fræk til herrenes. Nu er det særskilt arrangement, hvor vi virkelig har lavet en fed dag sammen med kvindeligaen. Det er sådan på kvindelandsholdssiden, at vi har prioriteret dem op på siden af herrene, rent økonomisk i forhold til kampafviklingen. Det er jeg egentlig stolt af. Altså, at vi har gjort det, som burde være en selvfølge. At det handler mere om, at alle skal have et godt tilbud, og det skal ikke gøres forskel på kønnene. Hvor så omvendt de store udfordringer ligger igennem de første halvandet år? Nu sagde jeg corona. Overlevelsen var en succes, så klart, det har også været en stor udfordring, som vi har skulle være kreative, både som organisation, men også i samarbejde med de andre samarbejdspartnere i forhold til at håndtere. Så er der også det der med, at folk er optaget af tempo. Altså, når jeg nu sidder og snakker om det her som noget positivt, så er der helt sikkert nogen, som synes, det skulle gå endnu hurtigere, eller at vi skulle gøre endnu mere. Ja. Så det handler også om at skabe en anden form for fællesskab og tålmodighed omkring det. Og når man laver forandringsprocesser, som vi er i gang med, så er der også altid nogen, der bedre kunne lide det gamle, eller var mere trygge ved det gamle. Så det handler også om, at vi skal lave et tempo der, hvor vi kan få så mange som overhovedet muligt med i processen. Så der har været masser af udfordringer, sådan i forhold til at skabe forankring og medejerskab og alt muligt andet, men hvor jeg synes, vi pt. I hvert fald ser ud, som om vi står på en nogenlunde fornuftig platform. Og hvis vi så kigger nogle år frem, 5-8 år, hvad er så dine mål med dansk basketball? Oha, det er lang tid i fremtiden. 5-8 år i sport, det er jo en menneskealder. Og så siger vi 4-7 år. Nej, altså, fortsat medlemsvækst. Altså, det er helt centralt. Det har jeg også talt om mange gange i snakken her i dag. Fordi det er, vi er en forholdsvis stadigvæk, jeg tror, vi er nummer 15 størrelsesmæssigt i dansk sport, så er der nogle enkelte sports, man kan snakke om det overhovedet er en sportsgren. Nej, men vi er i hvert fald stadigvæk et sted, hvor vi som sport rigtig gerne vil vækste. Så det er den primære ting, og så har jeg også en ambition om, at vi både organisatorisk, men også i vores landsholdsprogram, skal optimere kvaliteten og sammenhængskraften. Så det er de første centrale opgaver for mig, det er ligesom at kigge ned i organisationen, kigge ned i vores landsholdsprogram, så for at optimere kvaliteten. Når vi så kigger 4-7 år ud i fremtiden, så håber jeg, at medlemsvæksten er fortsat,
Jeg håber, vi har været til den første slutrunde i dansk basketballs historie med et seniorlandshold. Forhåbentlig allerede kvinderne næste sommer. Ja. Det kunne være fantastisk. Det er sådan, man kan sige, det er ikke en must-win-battle, men det kunne være fantastisk at lykkes med det. Og så har vi også en drøm om, at vi måske endda, hvis alt går vel, kan have hostet en slutrunde i Danmark som sådan et mega-event. Det er i hvert fald noget, vi arbejder på at kunne håndtere rent organisatorisk, og også, når jeg sagde tidligere, påvirkning politisk, er det også noget af det, vi arbejder på. Fordi det er noget af det, vi kan se fra andre sportsgrene, har vi med til ligesom at konsolidere sporten som i folks bevidsthed. Så som 4-7 år, der har det forhåbentlig inden for en realistisk tidslinje på at kunne opnå det også. Ja. Sebastian Brydegaard, du skal have tak, fordi du besøgte mig i studiet, og du skal have god vind med dit arbejde med både fodbold i Svendborg og så basketball i Danmark. Tak. Det var Sportsmagasinet for denne gang. Jeg er klar med en ny sportsgæst igen i næste uge her i Sportsmagasinet på Sydfyn TV. Tak for nu. På gensyn.